Mange børn bruger stadig mere tid på stillesiddende aktiviteter. Men børn har også brug for at udvikle sig gennem leg og bevægelse. Toftebo Maskinfabrik har udviklet legeredskabet Møllen, der udfordrer børns motoriske evner. Gennem leg får Møllen dem til at forholde sig til deres egen indvirkning på et bevægeligt system. Møllens konsol kan rotere 360 grader om sin egen akse. Det kan selve kuplen også. Det giver en tredimensionel effekt i legen og stimulerer børnenes balance og motorik. Møllen er fremstillet af miljøvenlige materialer og kan bruges af børn i alderen 4-10 år.